Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så sidder vi inde på Last PvP. Og det er en server, hvor jeg er medejer på. Og det bliver ellers så en lille serie, hvor jeg viser lidt, hvad vi har bygget og sådan noget. Og vi kan ellers bare lige starte med at vise her. Det her det er Kit PvP'en. Og der spawner man her. Og så kan man se, der står velkommen til Last PvP. Og så kan man hoppe ned fra PvP, og så er der ellers bare et stort PvP-rum. Og så har vi lavet en shop her, hvor vi så kun lige har lavet, hvor man sælger guld. Så hver gang man dræber en, så får man noget guld. Det er vist nok 5 stykker guld eller sådan noget. Og så kan jeg lige gå i prison. Warp C. Okay, fedt. Så gør vi bare lige sådan her. Ja, jeg skal lige finde prison. Det er vist nok derinde. Jeg lægger der lige nu. What? Ja, nu er vi i prison. Vi kan da bare lige gøre sådan her. Hvorfor gør vi ikke? Ej, det er kraftedeme rip. /TP. Lige prøve at gøre sådan. Er han ikke i? Jo, det var han. Okay. Sådan der. Nu er vi i prison. Der er black market. Okay. Nu går vi lige hen til spawn. Ja, det er så fordi den engang har heddet Dinocraft serveren. Men vi har kaldt den noget andet. Her, der spawner man, når man spawner i prison. Og så har vi ellers bare lavet et staff-team, som ikke lige er kommet op endnu. Og forresten, så er det her en server, som ikke er kommet op at køre endnu. Og så her skulle de ulovlige ting være, som der heller ikke lige er helt færdigt. Og så her, ja, det er bare helt væk. Så starter vi. Så herinde, der skulle nok være en shop, tror jeg. Og så der er der celler, hvor vi lige kan prøve at gå ned for enden. Hvor at mig og en af mine venner, vi har lavet det her kontor til ejerne. Og det blev vi meget glade for, fordi vi lavede det sådan hemmeligt. Og så herinde der er der en VIP-celle. Hvor et fjernsyn der... Næh, what the fuck er der sket? Nå, ja, han har smadret lidt ting, ejeren, kan jeg se. Okay, så prøver vi lige at gå ned til det næste. Og så her der er der ikke noget endnu. Og så er der jail. Og så er der vagt- og officerceller, som jeg kun har lavet. Jeg har faktisk også lavet lidt med til at lave jail. Så er der en mine. Hvor black market også er. Black market det er dernede. Og så fuck, jeg lagger det. Jeg går lige hurtigt ud derinde igen. Og så er der lige endnu en VIP-celle, som jeg har lavet. Der er alt muligt herinde. Her der er der ikke noget, fordi at det lykkedes ikke alligevel, det jeg skulle lave. Og så her er der et badeværelse. Og så er der kisterum. Hyggerum, kaldte jeg det. Og så her, der ved jeg ikke, hvad der skulle være. Det var noget ejeren lavede. Køkken. Ja, og det var den VIP-celle. Og vi har faktisk rigtig mange VIP-celler. Her der er der også en VIP-celle, den gider jeg ikke til at vise, fordi den har jeg slet ikke været med til at lave. Og så er der jackpot, eller ja, casino. Og her der kan man købe, så man ikke køber i en anden PvP. Og her der ved jeg da godt nok ikke lige helt hvad det er. Jeg tror helt sikkert lidt VIP-celle. Der er slet ikke noget i. Og så er der noget inde bag billedet. Ja, der er en
kæmpe wheat farm. Og så okay, men ja, og det var egentlig lidt det vi har lavet. Og så kan vi ellers bare lige spille lidt herinde. Og så kan vi lige /tb Ejlsborg /kit pro. Og så går vi lige igennem 0. Og så tager vi lidt det her på. Og så spørger de, om de gerne vil fight. Vil i PvP. Sådan der. For resten så sig hej til Yti. Er vi i gang eller hvad? Skal vi lige have den der bog med? Okay. Så går vi lige hurtigt, nej. Vi går bare lige sådan her. /gif Ejlsborg cooked pork chop. Og så siger vi bare lige, at jeg gerne vil have 30. Sådan der, og så tager vi lige dem ned i vores inventory. Jeg er klar, skriver vi lige. Ready guys. Og bare lige til info, så har jeg ikke hack på. Okay, jeg relukker lige igen, fordi at jeg lægger lige lidt en gang imellem. Og vi venter, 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 og vi venter. Og vi går lige ud, og så går vi ind. Okay, jeg ved ikke lige, hvad han laver. Sådan, okay, fedt. Så dør vi da bare, det kan vi da også bare. /kit pro. Så har vi lige noget af det her. Og så laver vi lige. Sådan der. Så er vi klar til at fight dem. Hvorfor gør de hen de bitches? GG, han døde. Okay, men jeg håber da bare lige, vi kan flække dem. Vil i PvP eller hvad? Kom nu og PvP. Noobs. Skal vi lige se, hvor han er. /tgp. Nå, han er heroppe. Kom nu. Men
jeg ved ikke helt, om jeg lige vil se den her PvP fight. Okay, men jeg tror det her det var alt for den video, så vi ses.